Hej alle sammen, det er The Bros. Vi har jo en gæst med her til vores spiller. Til en eller anden børnekoncertet. Kan du lige sige hej, Mads? Ja. Bare sige, jeg er bibi eller ja. Mads, kan du sige noget, eller hvad? Hej. Ja, det var så Mads. Og I vil nok opdage, at vi klipper sådan lidt i det. Ja, i den her video. Vi prøver sådan lige om lidt. Ja, det gør vi. Yes. Pants. Nå. Hej. Men, Nu tager vi lige toget. hej, vi er lige kommet i toget, så Ja, nu sidder vi her med Mads og Holger og Fabbe. Og hvis I undrer jer over, at Dan ligger med, det var, når han kunne ikke i dag, så. Hans forældre var ikke hjemme og sådan noget. Og min bror skulle have været med egentlig, men Han var jo lidt mormor. yes, så kunne jeg ikke med. Ja, det gjorde du, mand. Og ja, så vi er der omkring nogle par 20 minutter eller sådan noget. Okay. Ja, så er vi på vej. Vi er der om noget tid. Jeg har hørt, der er mega mange mennesker her med Mads og Holger. Ja, så det betyder bare flere fans, så. Ja. Jeg tror ikke, det gør. Mads, sig dog noget. Sig noget. Altså, jeg vil ikke mene, at det betyder flere fans. Men mig og Holger, Og hold nu kæft, Mads. Men Gud, jeg- ikke det. men mig og Holger, hvis vi får 1000 fans eller et eller andet omkring et 0 til eller sådan noget, så får vi jo vores hår blåt. Ja. Jeg gør ikke. Nej, Du han gør gør ikke, Brønne. Han er jo ikke engang med i kanalen, altså. Da. Så får vi... Du er på kur. Nej, men det var bare egentlig bare det. Wow. Okay. See you later. Hey, her er vi igen. Det er lige derovre, kan vi så se. Ja. Fuck. Mads, sig noget. Altså, jeg kan se, at det er jo et museum, så det skal nok blive sjovt. Lige derhen er der museum. Selvom vi ikke har historie. Men ved I hvad? Men ved I hvad? Ja. Så James Brown, det kommer jo også, og så finder vi også. Og der skal vi nok optage. Så kan I se det. Ja, vi kan. YOLO. YOLO. Ja. Nå, men det var egentlig bare det. Hej. Hej. Vi optager lige om lidt. Ja. Det Så er er The det Bros. Bros her igen. Ja, Og det er nu er vi. vi kommet derover, og så James Brown har 4:30. Ja. Og Så, ja. så kommer lige jeg gang. Ja, hvor... Vi taler lige lidt højere lige her. Ja, Brønne, der er meget larm, så altså. Fuck, der er saftevand. Jeg skal have noget saft, velkommen. Hey, pause. Nej. Så kan I se. Tag på en bil. Tag en ikke. Tag en ikke her. Jamen altså, jeg kan lige... Ved I hvad, vi gør ikke? Se, her er der bil. Tag en ikke. Tag en ikke. Og ved I hvad, skal gøre det stik modsat. YOLO. Det kalder jeg YOLO swag. Nå, men... Så kom der jo på YouTube. Og det er juicebar. Sommersby. Ja! Ja, okay, her skal vi tale meget højt. Ja, så vi godt være der på juicebar. Her skal vi tale lidt mindre højt. Ja, så bliver det her på YouTube. Ja. Men vi vil sige farvel. Smagsprøve. Så vi kommer tilbage lige om lidt. Hej, det er Bros Vi igen er med tilbage Mads. igen. Vi Han har har... lige fået en twist is, og jeg får en cola, og han har fået en vandtand. Vent lige. Kig. Jeg for satan i helvede. Ja, men så er vi her i Børnefestivalen. Det er... Hvis du ser det her lige nu, eller om noget tid, det er hestedyrt overalt. Se det her. En Coca-Cola kostede 30 kroner. Ja, en sodavand på 30 kroner. Det er ikke leveret. Tænk på, i Rema kan man få en for 2,5 kroner, der er lidt større end det her. Og 9,5 for 2 liter. Holy shit, det er dyrt, det her. Ja, og nu er vi her. Ja, men det var ellers bare det. Nu går vi bare lidt rundt. Nej, vi siger ikke farvel endnu. Vi skal optage lidt mere, Mads. Jo, men
Nå, men nu vil vi så pause. Ja. Nu sidder vi her ved søen her. Prøv lige at filme. Med Mads, og så har vi jo lige drukket. Og de der brændenælder, som her. Det er meget hyggeligt. Det er jo dejligt at falde ned i det, ikke? Så altså... Ja, og vi Der er en lille græn, der faldt derned. Altså, jeg er ikke så god til. Jeg kan ikke lide dybe steder, så hvis jeg... Kan du ikke svømme? Jo, jeg kan godt svømme. Der er bare, jeg er bange for Vestlands. Det er det samme som mig. Det er det samme som mig. Jeg kan godt svømme, jeg gider bare ikke så at svømme. Det er fucking noget. Ja, ved I hvad? Jeg havde svømmet. Det er derfor, at jeg aldrig kom. Og til Sami. Fanta. Oh ja, oh ja. En dejlig lækker Fanta. Oh ja. Fuck, hvor er jeg lyst til at hælde den ud over. Men lille, ja, så sidder vi her. Det er så hyggeligt, som sagt. Ja, det. Vil du med i en optagelse? Nej, det vil jeg ikke. Så ham der Shabab. Ham der Shabab. Ja. Hej Shabab. Hvis I ikke ved, hvad vi taler om, så taler jeg om en lille dreng, der... Han er iskold, han er iskold. Han er iskold! Iskold! Men Iskold, der er mand! heller ikke noget hud, der rører. Hold nu kæft, Mads. Han er iskold. Nå, det var bare det, og vi kommer tilbage lige om lidt, ikke? Ja. Ved I hvad? Det er dyrt overalt. Dyrt overalt. Enten der er kun et sted, hvor det er billigt. Hvor det? Det er lige derovre med Dille Bacon. Det er mega billigt. Det er meget billigere. Men du får en mega stor kan. Blås for 20 kroner. Mere. Der er pisse lang kø. Ja, det er der. Det her kan man ikke bruge til skid, det her. Ikke tage til børnefestival. Aldrig nogensinde i dit liv. Altså i hvert fald ikke, hvis du skal købe. Han har dum ham der. Han er stejl. Altså, der er intet. Der er ikke. Det her er ikke. Det her penge der. Det er bare spilletid. Spilletid. Hey, hvad med herovre? Hvad er det her? Kebab der. Hvor er der? Og ja, der er kebab. Hey, ja, vi ligger lige hvor. Vi skal tilbage. Og der er lige kommet til det. Har vi taget den her vej? Så er vi klar det her. Jeg kan ikke høre, hvad vi siger, men det er jo lige meget. Ja, men altså. Hvor er ham James Brown? Jamen, det var egentlig bare det. Ja. Var det ikke? Så det er der. Så er vi her igen, og jeg er på Iceland. Det har Mads også. Det smager rigtig godt af Chris. Fordi vi har ikke taget Chris med. I starten på maden, der kom jeg lidt rigtigt. Det ved jeg ikke. Skal vi gå lidt tættere på? Ja, vi går lidt tættere på. Jeg kan det ikke se. Her. Det var den igen. Vi kunne ikke. Kravler rundt på væggen uden sugekommer. Jeg er mesterens det her. Ejer de andre tosser. Står og hænger en booty op, så bliver Kevin Koster og så giver hun afsentur. Holy shit, jeg kan ikke se forskel. Nå, men Så jeg er allerede drikket hele. det var bare det. Det er Holger tilbage. Nu kan man næsten se James Brown her. Man kan ikke se det, men det hele der. Det der tæt, hvor James Brown synger. Så ja, det kan vi jo nyde. YOLO! Så op til den der sø igen. Vi vil da gerne lige sige noget. Vi kan ud, kan vi sige lidt om, at jeg skal ikke tage herud. Men hvis I kommer herud, det er kaffe. Ja, i Kaffe. Ikke for noget. Smager godt. men den er fucking dyr. Det er sådan en lille kop. Koster 30 kroner. Fuck, kan det lade sig gøre? Nej, nu lader jeg lige challenge hurtigt. Is-challenge. Ja, godt. Godt det der, Sylle. Ja, put dem alle i, mand. Ikke godt det der. Jeg vil også lige lave en. Der kommer en challenge ud i dag også. Ja. Måske kommer
først ud om et år på YouTube alle gange. Måske kommer der en challenge. Sorry. Og nu slutter vi altså videoen af. Fordi vi gider ikke mere. Det var her, hvor vi første gang så det, hvor vi lød som musik. Så Ja. så vi startede Men ved I hvad, det her er faktisk rigtig hyggeligt. Tænk på, at det er en festival, så er det faktisk det her. Så det her, det var nogenlunde galt med os. Men det her var det hele været til Ja. YouTube og det hele, og vi elsker det. Og ved I hvad? I må meget gerne subscribe. Husk at like videoen, hvis I vil. Det vil gøre en stor... Vi ses ved en challenge, der kommer i dag. Ja, der kommer faktisk en Eller challenge. måske Icebreaker eller sådan noget. Men ved I hvad, det er helt værd, og det er hyggeligt, og vi... Gør I det ikke sagt for mig? Jo, vi har lige sagt det. Nå, men det var bare Ved det. I hvad? Nej, ikke nu. Vi synes faktisk, det er ret hyggeligt nu, når man tænker over det. Og husk at like videoen, hvis I har lyst, og subscribe, hvis I har. Hej.